Et slag i ansigtet, der gjorde, at han blev lidt groggy, og han skal nok komme sig igen, men lige nu her, der er det selvfølgelig ubehageligt for ham. Tak skal du have. Ja, således en status fra AGF-lejren. Her er en ny spiller til anden halvleg, Rytis Leljuga på banen. Rytis Leljuga, der gjorde rigtig fint indhop i anden halvleg mod AGF. Kom ind fra pausen der og var med virkelig til at gøre en forskel i den kamp. Sebastian Andersen, god bold ind mod Leljuga! Den skal være der. Sådan tilbage. Ja, han fik lige rost ham. Og så kommer han til denne her mulighed. Indadskruet bold fra Sebastian Andersen, og den skal han jo score på. Ja, man må sige, at han kommer ind foran et par store fyre og får afsluttet, og et super løb. Det er ham selv, der starter angrebet op omkring midterlinjen. Så det er jo godt løb af Leljuga. Rytis Leljuga. Kronborg. Amerikaneren på sine stærke tekniske egenskaber. God med bolden frem af banen. Ja, hvad skal man sige? Han er jo faktisk taget væk fra sin position, som han startede. Rytis Leljuga. Glimrende spil mellem Rytis Leljuga og Henrik Toft. Åbning herude hos Sebastian Andersen. Afslutning fra Sebastian. Godt rundt. Og det er FC Nordsjælland, der løber efter dem i øjeblikket. Toft, synes der er frispark. Ja, det starter med Rytis Leljuga, som selvfølgelig fra kanten søger ind i banen, spiller den bande med Henrik Toft, der så får den slået ud til Andresen. Og Rømer fordeler bredt til Leljuga. Rytis Leljuga. Leljuga ind mod Steffen Rasmussen i sidenettet. Desværre for HB Køge. der er en kæmpe chance her. Igen er det godt forarbejde af Leljuga selv, som spiller den ind og får en bande her. Tager den med og skulle måske kigge skråt tilbage i feltet, hvor Imalo Lake er fuldstændig fri, men OK selvfølgelig afslut, men den bliver så slået forbi. Der skal han kigge op, og det er en svær vinkel at score fra. Det er Steffen Rasmussen kommer selvfølgelig godt ud af feltet. Inden kampen, at der blev duel, så er han ret i hvert fald. Leljuga. Kommer Marcel Rømer her i løbet. Leljuga. Marcel Rømer. Rytis Leljuga. Rømer indtil Leljuga. Det er smart spillet det der lige før den. Leljuga. Han er altså en rigtig dygtig dribler. Rytis Leljuga. Takker fra UB med 44%. Og så altså Emanuel Lake. Fylder 19 år i dag, som jeg har været inde på. Rytis Leljuga. Benson Nielsen. Redning af Steffen Rasmussen. Stadig Kronborg. Og mere HB Køge. Leljuga. Glimrende indlæg. Den går ind. AGF indkasserer igen. Dybt inde i kampen mod afslutningen. Og jeg tror, det er et selvmål. Men Marcel Rømer involveret. Og Iskarbalius er selvfølgelig glad. Og det forstår man godt. Men hvor må den gøre ondt på Jens Gjesing? Hvor må den gøre ondt på AGF? Det er ubærligt, det her. Ja, det er det, men jeg synes altså selv, at de har været lidt skyld i det. De har altså overleveret kampen fuldstændig. Nu ser vi lige målet her. Det er godt sparket ind over det her Leljuga, som har gjort et fantastisk indhop. Og Rømer der, den anden, der kommer ind, får rammet den. Og så det er Gjesing. Det er endnu en gang Gjesing. Og det er forfærdeligt for ham. Ja, det er synd for ham. Men jeg synes altså, at HB Køge har gjort det rigtig fornuftigt i anden halvleg. Når modstanderen har bolden, og han opfatter altså rigtig mange af de her bolde. Leljuga med fikse ting. Steder bliver ramt, og det kan han ikke gøre noget ved. Nu skal vi se her. Måske Leljuga. Offside er der vinket på Litaueren.
Jamen, Jens Gjesing kan jo ingenting gøre her. Altså, den bliver hættet direkte ind på ham, og den kunne lige så godt være ramt af nogle andre. Så meget uheldigt selvfølgelig, at det så igen er Jens Gjesing. Nøjagtigt samme hold, som for 14 dage siden besejrede Sønderjyske med 1-0. Og det er altså et lille tegn på, at Skarpelius er ved at finde sig til rette. Spillerne er ved at finde sig til rette med livet i den bedste række. Til en Køgemann. Og så til gengæld også et par stykker væk allerede nu, Jesper Jørgensen. Ja. Og det ligner ikke ham. Havde nogle problemer under træningen i går. Jesper Jørgensen trænede faktisk slet ikke Uwe Petersen. Altså, det er ikke den samme Zuma, som vi så dengang i FCK i hans storhedstid. Det er Leljuga. Næsten for svært. Har vi en løbeduel. Kristoffersen forlænger op til Toft. Der kommer støtten fra Leljuga. Leljuga. Emmanuel Lacke. Lacke udmærket lavet til Leljuga. Han sparker igen ind. Jesper Hansen bokser fint. Og Leljuga. Godt ryg der. Leljuga og Nikolaj Madsen lægger tryk. Rytis Leljuga. Det er godt lavet af Rytis Leljuga. Skærer ind forbi Parkhurst. Og det er godt kommet tilbage af amerikaneren, for han var helt plantet. Ja, det var super træk, han får taget Leljuga der. Den der sparkefinde er god. Det er godt kommet tilbage, som du siger, af Parkhurst. Hurtigt opfattende. Og Kobe Køge har kun vundet en. Og det er jo de samme spillerunde den sidste weekend i august, 31. august, hvor Kobe Køge. Vi er i gang med det sidste minut. 3 minutter lagt til yderligere. Frispark til Rytis Leljuga. Og selvom Parkhurst bliver liggende. Ja, han har lige hånden i ryggen på Leljuga. 3 point, der ligger for snuden af dem. Leljuga her. Ja, det Frispark er forhånd. dumt frispark at lave derude. Og så hiver de alt, hvad der kan holde til det med frem. Lidt bedre trods alt.